Det er mindre klasser, hvor jeg også bedre koncentrerer mig. Jeg er ikke så god til det med mange mennesker. Og så er det fedt med, at det er tæt på byen, og vi kan komme ud og se nogle flere ting, end at sidde ude på skolen. Og så fører den hen til en. Der, ja. Nej, jeg skal lidt. Ja, der. Og så stort skridt. Så enkelt kan det gøre. Ja, hvem sker det? Fortæl mig, hvordan den var. mega ubehagelig. Hvorfor var den ubehagelig? Fordi du kunne ikke fornemme, hvor du var henne, og hvad du trådte på. Hvad med at holde i det ræb der? Det var mere ubehageligt, fordi du følte ikke sådan rigtigt, du havde balancen nede på stenene, så... Og den hjalp ikke rigtig på balancen. Men var den sjov? Ja, den var sjov nok. Det var bare ubehageligt samtidig med. Så... Vi laver en lille hjælper. Godt væk til starte forfra. Ja. Klar? Det kunne vi godt lave en regel om. Har du en glat jakke på? Sådan, Richard! Det er fandme godt, det der! Bæltet, det holder lige for fysken. Mangler lidt stok her, hva'? Stok! Så er pinden rørt. Er du god, Ahmed? Og tilbage igen. Hvor langt skal jeg Ja, op? det er godt, Ahmed. Det er fint. Jeg til. Du har bundet. Jeg ved ikke, om vi er meget mere sammen, men vores samarbejde og vores sammenhold kommer til at blive rigtig godt. Og det er allerede godt i forvejen. Altså, det er noget for mig, fordi at vi er en lille klasse, og jeg kan bedre koncentrere mig i timerne. Og vi har et godt sammenhold, og det er tæt på byen. Og man får gode erfaringer, fordi det kun handler om de ældre. Det man gerne vil. Society er noget for mig, fordi at holdet er ikke så stort, og jeg kan ikke med mange mennesker i gang, så det var perfekt for mig, at jeg fik den mulighed her. Jeg regner med, at jeg bliver mere afklaret på, om det er den her vej, jeg skal, eller om jeg skal en helt anden vej. Vores intentioner med at være nede i byen og bruge byen, det er fordi, at de unge har rigtig meget brug for at være i deres lokalmiljø. Det gør en stor forskel i forhold til læring og motivation. En af de ting, vi har gjort, det er at være på godsbanen, hvor vi kan være kreative og udfordre os dernede. Og det, der sker med eleven, når de er sådan et sted, det er, at de føler ikke, de er i skole. Og lige pludselig kan man se, hvordan de blomstrer op og bruger en hel palette af deres forskellige evner. Og det kan vi så omsætte til teori, hvor vi snakker om samarbejde for eksempel, og hvordan man kan samarbejde med hinanden, når man laver noget kreativt. Så taler vi så om, hvordan man så kan bruge det ude på arbejdet. Det her forløb, Sosu City, det føler jeg, det får man noget mere ud af. Blandt andet på grund af, at vi er meget mere i praktik end de andre grundforløbshold. Jeg forestiller mig, at praktikforløbet og komme til at arbejde med ældre mennesker, det lærer jeg mig til at lære ældre mennesker at kende og høre deres mening om, hvordan livet er og deres erfaringer og komme til at være sammen med dem og sådan noget, og gøre ting for dem, praktiske ting, og rydde op for dem, og gøre rent og sådan noget. Det ser jeg frem til. Jeg glæder mig til at hygge med de ældre. Det gjorde jeg rigtig meget før, dengang jeg var ude i praktik. Jeg har været en gang i praktik. Så synes jeg, det var rigtig hyggeligt der med at sidde og snakke med dem, og høre deres historie om, hvad de har oplevet i deres liv. Altså, jeg kommer nok til at overskride nogle grænser, det der med det hygiejne. Dem, hvor jeg skal vaske dem, og det tror jeg, det bliver en udfordring, men det kommer man over. Jeg glæder mig til at komme ud og være sammen med de ældre, og lære noget om faget, og afprøve det på min egen krop, hvordan det er. Det er nok mest bange for, når jeg kommer i praktik, det er, at jeg kommer ind til en af de ældre, som ligger for døden, eller faktisk er død, når jeg kommer derhen. Så. Jeg glæder mig til at være mere social og være med sammen med de ældre og ja, det ting. Hvad kunne du være bange for, når du startede praktik? Eller du var i praktik? At jeg ikke hører til dig, eller man ikke ved, hvad man skal, eller man fortryder det, eller et eller andet.
At være i vores lokaler nede på Sosu City, det er betydningsfuldt, fordi eleverne de har været med til at indrette lokalet. De har for eksempel lavet et hjørne med ældre møbler og ting og sager, som de har fundet nede på Kirkens Korshær. Og ting, som både afspejler deres uddannelse, men også noget, som de føler sig godt tilpas i. Det vil sige, at vi skaber et læringsmiljø, hvor de føler sig godt tilpas, hvor de kan lide at være. Og det skaber motivation for at lære.